Hej og velkommen til denne video. I dag skal vi åbne Pokémon-pakker. Og jeg håber, I så står imod det. Det er min første gang, jeg gør det. Og det er min første video. Så jeg vil I kan donere, like og subscribe. Det er mit liv. Så er der kommet flere videoer i fremtiden. I dag har vi set nogle Pokémon-kort. Jeg har købt nogle sleeve, men jeg mangler nogle sleeve til den kort. Så har vi en masse pakker. Vi har 9 pakker. Vi har sådan. Vi har en af dem her. Så har vi 3. Nej, vi har faktisk 2 af dem her. Så har vi 3 af dem. Så har vi 2 af dem her. Charizard. Og så har vi 2 af dem her. Jeg tænker bare, at vi starter med dem, der er åbnet op. Eller ikke åbnet op, men dem, der er her først. Så. Så det. Og vi vinder. Tegner. Det ser fedt ud. Jeg kan se noget, der skinner. Og en træner. Og Poppy. Og en dyr. Og så det. Den her video tænkte jeg bare, at den stemmer det samme ned i en af dem her. Jeg er meget dårlig til at åbne Pokémon-pakker, så jeg bruger en saks til at åbne det med en slut. Hvis I kan gøre det, så står det, hvordan der er det i kommentarfeltet. Det vil jeg være meget glad, hvis I kunne gøre det. Tænker bare, mens lige uden det, så kan I skrive, at det der er jeres yndlings. Så se om jeg har det. Jeg har virkelig mange dæk. Så det kan måske betale sig, hvis I står der og sådan, måske begynder står det sådan her, sådan måske viser det, hvis jeg har det. Og nu er det dans 2, så jeg tror det andet, den siger det. Jeg siger, hvis jeg tager fejl. Men at nu vil du gerne skrive, hvis der er nogen, vil have nogle andre kort, der vil se blive åbnet, eller pakker, der vil se blive åbnet, så skriv det lige til mig i kommentarfeltet. Fordi at så den er dørt i fremtiden. Og det er bare mit stor pris på. Så første kort, Isliv. Næste pakke, fjerner lige alt dem. Hvis I ikke nåede at se det, så var det ikke særlig brugbart. Nogen var brugbart, men det var ikke så virkelig det vildeste. På det der. Nå, nu går vi til ny af dem her. Jeg tror ikke, der er særlig stor sandsynlighed for, at vi vinder noget sådan godt noget. Det tror jeg mest gør. Hvis når vi åbner en Charizard-pakke, så tror jeg, der er mest sandsynligt for, at vi vinder. Så har vi sådan her den. Meget heldig. Og så det var en kortere nemligt. Og så starter vi på en sådan her. Sådan. Og sådan en. Sådan en. I må undre, hvis jeg siger deres navne, men det var det min første video, så jeg kender ikke helt. Og så når ser vi på den her kommet til noget, og jeg kan se, den supporter det her. Så den her. Så ser det en Drakener. Så der er sådan en. Og sådan en. Det var vores store kort. Det var et særligt godt kort. Så. Jeg synes ikke, vi er særlig meget held med os i dag. De håber, vi får i nogle af de næste pakker. Så vil jeg være ret glad. De her kort blev også, vil du sige, de stærke på. Hvis
I ikke nåede at se den så. Så står vi til den næste verden. Jeg tænkte bare, hvis jeg ser andre YouTubere og gør den lige hvad de laver, så sig det lige til mig, så vil jeg også komme til at gøre det. Så hvis nu siger, spil Fortnite, spil Roblox, så vil jeg måske også til at gøre det. Så lidt mere. Så det vil jeg gerne gøre for jeres skyld. Og det og så. Jeg må ikke, hvis jeg ikke taler så meget om det, fordi jeg ja, der er ikke at forklare det. Men jeg tænkte så, jeg har ikke helt fået nogle gode, den eller det var den gode, der stod der gode. Så et. Så. Men hvis I har set derude under Vodderman-parter, og I gerne vil lave en video, som I vil se nu på YouTube, og når I får sendt som YouTuber, så jeg vil faktisk gerne se det. Så vil jeg gerne se, hvordan I laver, eller åbner, hvis I gør det, Vodderman-parter. Det er virkelig fedt at se, hvordan I kan lide at se Vodderman-parter blive åbnet. Fordi så vil jeg gøre det. Nu gør det mest kun for YouTubes skyld og jeres skyld. Der ser man ud. Og se endelig videoen til enden. Det går mega play. Men bare nu, bare med det samme. Hop ned og like og subscribe. Så kan, hvis de rammer 30 subscriber på den her video. Ja, nej, ikke 30, men 30. Så vil jeg være lykkelig. Så tænkte jeg, så tager bare den her med, og den her land, så kører vi med at lade være med at gøre det. Så vender vi om. Og hvis I til at stå så snart du heroppe, vis det. Jeg er lidt stille, fordi jeg ikke helt synes, det er særligt dogtort. Så det var ikke særligt dogtort. Jeg forstår ikke helt. Men sådan er det, når man åbner på det, man bare det. Så det er ikke altid, man får dogtort. Og det håber jeg, hvis I åbner på det, der, så håber jeg bare, at I får dogtorten i åbne pakker. Det kunne være fedt, og hvis jeg så optager på video, så send det lige til mig, hvis I den, og hvis I vil. Så det være sjovt for mig, og så tjekker og så skrive i kommentarfeltet, så tjekker jeg det også, hvad I synes er sjovt. Så stjerner dør det. Og hvis jeg siger det med at være ude i land i 24 timer, nej, det må jeg ikke. Eller det må jeg faktisk ikke. Ja. Så altså, når det er lige noget nej, jeg siger. Men alt andet er fint nok. Undskyld, hvis I vil gerne se det, så doner og smid et stort like nu. Hvis I gerne vil se nogle de ting. Okay. Så tænker jeg bare på sådan, og vi vinder. Hvis jeg hører ting i baggrunden, det er fordi, at der er nogen her. Det er kun mig, der er det hus. Så. Men hvis I også ser, at jeg spiller Pokémon, så er det med mig hos Vavsitter. Der ser jeg, at jeg spiller. Så det vil jeg gerne. Det gør jeg ikke endnu. Men
købte den pakke. Ja, der var ikke tilført i nogle gode ting i. Det er bare sådan en normal kort i. Vi har ikke fået nogle gode ting endnu. Det er så lidt ærgerligt, for jeg vil gerne sådan til at have fået et godt kort, så vi vise det til jer. Men jeg har en masse free og gode kort et andet sted, som I måske kan se i næste video. Hvis jeg altså lidt af flere videoer op, så håber jeg lige, I vil like den her kanal. For jeg vil sætte stor pris på det, og jeg vil, og så vil vi blive en del af det her. Så jeg tænkte bare, nu har vi de her to tilbage, og de her to tilbage. Undskyld, jeg vender på de her to tilbage. Så jeg tænkte bare, at vi starter med dem her. Og hvis I gerne vil se, at jeg åbner det, tror jeg bare ikke, for at synes, det er lidt sjovt at se. Jeg åbner ikke på det, som I ikke tror det. Og så. Og I venner. Og her kommer jeg vores første dragtyp. Du er nej. En helt normal basic energi. Jeg tænker, det kunne jo faktisk være lidt sjovt at prøve at se, hvis vi får, jeg siger 40.000 likes. Nej, overhovedet. Nej, hvis jeg siger, kommer 2.000 likes på videoen, så gør det den. Og hvis jeg nu glemmer det, så skriv det lige i kommentarfeltet. Så sådan nok lover gør det. Her til at jeg har nogle sleeves lidt med bord. Det er lige nogle kort, der synes sleeves update her. Ved du, det er fordi jeg skal sælge nogle kort her på nylig. Men ja, gør det helt endnu. Og hvis nogen af jer, der gerne vil have fat de kort, jeg indtil vi har åbnet, så skriv det i kommentarfeltet, sådan der. Så kan I måske købe dem. Eller hvis I mangler det. Så står det lige så meget, så kan være af dem, og så kan det være af halvanden. Giv dem ud. Og vi venner. Og vi har sådan en her. Hvis I kan se den, jeg synes, det er en ret fed baggrund. Jeg synes, det er baggrunden, den er simpelthen, det synes jeg ikke, den særlig fed baggrund. Den her. Fint nok. Jeg synes, det er til lige få nogle gode kort endnu, og det vil jeg så gerne have. Fordi så kan de hjælpe mig virkelig meget, hvis jeg får nogle gode kort. For jeg har ret meget brug for nogle gode kort. Og jeg har ikke fået nogle gode kort her for nyligt. Så det vil virkelig hjælpe mig, hvis jeg bare får nogle gode kort. Jeg håber, I ønsker mig held og lykke til den her video. At jeg får nogle gode kort. Og hvis, nu siger jeg det for virkelig meget, men det er fordi, det er en helt ny kanal. Så husk at donere og like og subscribe. Så vil jeg blive mega glad. Og så tænker jeg bare, at vi går ud i nogle flere boosterpakker. Og så vi har kun Charizard tilbage. Så jeg først lige skrive i kommentarfeltet, hvis I har en Charizard Remix. Det var sejt, hvis jeg havde det. Pulling. Se, hvis jeg havde pulling på. Så tænker jeg bare, at vi går videre. Så det står nu på jorden.
hjælp lidt. Og så ser vi. Og så ser vi sådan her. Og så der. Et energy, basic energy. Og en Town Stars. Jeg kan ikke udtale vandet på nogle ord. Det må jeg ikke stå. Jeg synes sådan, de her baggrunde, de sådan er lidt mere fede end nogle andre Pokémon-pakker. Jeg vil have haft. Og så har vi ikke flere ægte Charizard. Nu har vi den sidste, aller sidste Charizard-pakke og aller sidste pakke. Så. Og som man kan se, har jeg ikke fået nogle gode kort endnu. Ja. Den første, jeg fik var donut. Men ikke donut. Det er god, men ikke donut. Undskyld, hvis jeg ikke viser mit hoved det her. Men det er simpelthen fordi, at jeg ikke er særlig god til at vise mit hoved i YouTube. Det er min første YouTube. Okay, basic den lige. Så får jeg, hvis YouTube til det rigtigt. Eller ikke rigtigt i kommentarfeltet. Nej, jeg er god til, jeg er meget god til på det, men nej, jeg er god til at åbne pakker. Det er sådan et lille problem, jeg har. Hvis jeg tror, jeg får et godt kort. Fordi der bagved det her, der er faktisk 3 gode kort tilbage. Så hvis jeg tror det, så får jeg. Sygt det her! Jeg lige Charizard EX. Prøv at tænke på, hvor der er 10% chance for at pulle den. Det er sindssygt. Hvis jeg står, at jeg fik et godt kort der, så håber jeg, at I gjorde det. Fordi så svarer de her, og jeg håber bare, at I nyder den her video. Og så vi ses jo bare i næste video. Adios amigos.